Så vi har 2 vektorer. Ja. Vektor A, og så har vi vektor B. Vi kan bare sætte den her. Bum. Og så skal vi så projicere den ene ind på den anden. Og så lad os prøve at projicere vektor B over på vektor A. Så det gør det, at vi først skriver A-vektoren. Så bum. A her. Og så vektor B, der er cirka her. Bum. Og så står det sådan her. Så tager vi så fra vektor B slutpunkt, og så fører vi lige vinklen. Bum. Så nu er projektionen på vektor B på vektor A givet ved, at man starter i punktet her. Startpunktet. Og så går man så hen til, hvor B's endepunkt er på. Og så har man så symbolet B, lille a. Og så formen kan man jo bare gøre sådan her. Bum. Bum. Så har vi formen her, hvor man ser skalarproduktet. Bum. Bum. Og så har vi de her 2 streger her. Bum. Så længden af vektor A i anden. Så skal man så gange det med vektor A, ikke? Og så et eksempel, ikke? Så kan man jo sige, at vektor A har koordinaterne, ja, vi kan sige 1 og 7, og så B lige med, ja, minus 6 og 3. Så sætter vi det så ind i vores skalarprodukt, gør vi det her nedenunder, eller vi gør det her. Så vi siger B over A, bum, bum, bum. Så et lige med, så bruger vi vores samme form, så vi siger bum. Ups, det kan vi også gøre. Bum, bum, B. Og så gør vi bare det samme her, bum, bum, bum. I anden, og så gange det så med A-vektoren. Og så kan vi bare sætte det ind, de her tal her. Så vi gør, ja, vi siger så, ja, bum, bum. Så siger vi 1 gange minus 6, ups, plus 7 gange 3, og så ser vi så sætter vi det herned, så ser vi 1 i anden plus 7 i anden, og vi skal så finde kvadratroden af det her. Og så
gange 1 over 7. Jeg går lige videre på næste side her. Så ser vi vi ser, det giver så 15 der på den side. Og så skal vi 50. 1 i anden, det er 7 i anden, det er 50. Ganger vi det med 1 over 7. Så har vi sådan en bryg her, så vi skal jo forkorte den. Ja, så 0,3 gange 1 over 7. Og når vi ganger en vektor på, eller et tal på en vektor, så gør vi det både op og ned. Så vi ser. Bum. Bum. Ja, så fandt vi svaret ja, på vektorproduktionen B over A. Så ja.